Og det er for, at I skal have nogle informationer og nogle papirer. Sådan. Vi skal gerne undgå for lang ventetid. Vi skal først finde det på. Nej, men Jeg tager ikke. Jeg rører ikke det lort der. Jeg vil gerne røre ved det. Selma, hey! Lige du skal ind først. Nej, Selma, nej, vent lige lidt. Vi skal lige have rettet. Det var svært. Har du nogle kommentarer med alle de unge mennesker, der er ude og sejle nu? Ja, mine elever, de er blevet væk. Så må du finde dem, det er jo ikke godt. Jamen, det kan jeg ikke. Det er jo ikke godt, du er læreren. Du skal jo altid vide, hvad de er. Jamen, det... Ja, behold. Simir, kan du gå derover? Det går godt. Vi scorer toppoint overalt næsten. Vi har jo ikke fået toppoint endnu. Jo, vi fik 10-tal i den første. Nej, vi gør ikke. Vi fik kun 9. Nå, men det er også top. Nej, det er ikke. Top, det er hvis du får fuld point. Ja, men det skider vi på. Det var de to. De her, de gør 3, og de gør 1. Ja. Få balancen, få balancen. Jeg har dem ikke. Sådan. Sådan, 3 point. Hvor får han den næste? Godt. Må jeg filme lidt? Nej. Det står der Aalborg. Lars? Ja? Skal vi passe på? Det er lækkert. Selvfølgelig, det for alle. Nej, det er det ikke. Hvad fuck er det her? Det er sådan en lille dåse. Ja, det er rigtigt. Det kunne lukkes før det kom ind med det kaffe. Ja, det er rigtigt. Godt. Sødt, som jeg. Og er klar til anden halvleg. Vi starter ud med en gang æggekast. Venstre. Venstre. Har vi? Har du fået en kommentar? Det er hårdt. Okay. Træk med kroppen.